Hej jo alle sammen, og velkommen til Junji Ito's Maniac, Japanese Tales of the Macabre. Det var en lang navn. En gyser anime-serie med 12 forskellige korte historier, som er baseret på Junji Ito's mangabøger. Hvis du ikke kender til Junji Ito's værker, så er han kendt for sin unikke gyser-mangaer, der drager dig ind til en surrealistisk skræmmende fortælling, og så er hans tegninger fantastisk flotte, som har vundet flere priser. Hvis du er interesseret at høre, hvem Junji Ito er, så anbefaler jeg dig at se min tidligere video, Den japanske gysermester, Junji Ito. Et link ligger i beskrivelsen. Serien har 12 episoder og kan streames på Netflix. Produceret af Studio Dean og instrueret af Shinobu Takashiha, der også står bag anime-serien Junji Ito Collection, hvilket ikke fik så stor succes. Så lad os se, om Studio Dean kan bringe Junji Itos værk fra manga til anime i live, og forhåbentlig denne gang kan tilfredse os gyserfans, mangafans eller nykommende serier. Så se videre for at høre mere. De forskellige historier varer ca. 20-30 minutter og indeholder nogle af Itos populære historier, som The Hanging Balloons, Soji eller Tomei. Som regel er et afsnit delt op i to historier, hvor nogle fylder en hel afsnit. Desværre går det ud over historien og bliver meget begrænset. Jeg må indrømme, at nogle af historien er direkte kedelige og ikke mindeværdige. De rammer ikke den samme skræmmende højde, som Itos original manga gør. Det føles som om hver afsnit ræser imod det store creepy twist og giver dig kun en lille tid til at bygge op. Nogle historier ender på et antiklimatisk måde, andre starter godt, men ender pludselig uden nogen form for afslutning. Hvis du er fan af mangaen, bliver du sikkert skuffet over den manglende indhold, og atmosfæren er ikke helt den samme. Der er dog historier, der er super gode, såsom historien Tombtown og The Hanging Balloons, som har nok tid til at uddybe sig, men de fleste af de andre historier følte washed-ladet. Animationen er på en måde klassisk, der holder tæt på Junji Itos tegnestil. Farverne er lidt dæmpet for at holde den lidt spooky atmosfære. Når de bruger CGI, er det virkelig dårligt, og til tider er animationen kun okay. Men det bliver bedre, når der kommer bizarre scener. Desværre lever animationen ikke helt op til som mangabøgerne. Tegnestilen er mindre detaljeret, og det gør sådan, at uhyggen forsvinder en del. Lydeffekterne og stemmeskuespillerne er noget af det stærkeste. Selvom alle historier ikke er de bedste, så bidrager lyden så godt ind til den skræmmende oplevelse. Jeg er dog ikke fan af opening-musikken eller introen. Det er bare irriterende at høre på. Stemmeskuespillet gør det fremragende. De formår at skabe en masse følelser af frygt og forvirring til karakteren. Og så elsker jeg bare Yuki Kaichi, stemmen bag Eren fra Attack on Titan, som lægger stemmen i episode 6. Hvis vi ser bort fra stemmeskuespillerne, så er karakteren ikke det bedste. Du får så lidt at vide om dem. Nogle gange slet ikke. Og det er simpelthen på grund af, at historien er så begrænset. Serien har en del udfordringer, som du kan høre. Uhyggen forsvinder på grund af animationen og stilen. Det er vel et tegn på, at ikke alt manga kan animeres. I hvert fald beviser Studio Dean det ikke. Men jeg vil dog sige, at animen har nogle rigtige elementer her. Den havde måske kun 3 historier, jeg synes, der var gode. Hvis de bare kunne gøre serien længere, så ville Itos historie få mere lov til at uddybe sig, som de har fortjent. Igen, det virker som om Studio Dean ikke har lært meget fra Junji Itos Collection anime-serien. Derfor vil jeg give den 4 ud af 10. Ja, jeg havde forventet noget bedre faktisk. Især fordi de lavede Junji Ito Collection, så havde jeg håbet på, at de havde lært noget. Men nej, det havde de ikke. Og på en måde irriterer det mig så grænseløst, fordi jeg er en stor fan af Junji Ito, og jeg vil bare elske det. Og hans historie er rigtig gode på bøgerne, men i animeen, der begrænser de bare rigtig meget. Så ja, det er jo lidt, synes jeg. Men jeg tror dog, at animeen vil være god til at introducere Itos værk. Måske vil nykommende serier nyde den lidt mere end dem, der har læst mangaen eller horrorfans. Forhåbentlig kan en anden kommende adaptation, Uzumaki fra Adult Swim, gøre det bedre. Så det var min anmeldelse af Junji Itos Maniac. Jeg håber, videoen kunne hjælpe dig. Har du set den, eller skal du til det? Og hvis ja, hvad synes du om den? Lad mig høre din mening i kommentarfeltet. Hvis du vil se andre gyser animere her til Halloween, så kan jeg anbefale at se Higurashi When They Cry. En fantastisk serie, som jeg måske laver en video på en dag. Men i hvert fald, tusind tak for at du så med. Husk at dele videoen, det vil give en stor hjælp og mere motivation til at lave videoer. Så, tusind tak. I må have en glædelig Halloween.